Hej YouTube. Jeg er fucking træt. Jeg er lige stået op. Og i går, der var jeg til kamp. Vi vandt 11-6. Yes. Fodbold. Ja. Der var sgu ikke så meget at sige egentlig. Nej, fuck. Her måske. Men yes. Det var bare lige en kort update. Jeg er... Nej, det jeg vil sige faktisk, det var, at jeg skal til, eller det er min sidste skoledag. Så har jeg sommerferie. Så når jeg kommer, der nok nogle flere videoer ud. Vi ses. Ej, vi ses. Ja, vi ses. Ej, vi ses. Ja, vi ses.